alle sammen i dag ved at filme et haul. Jeg skal så rigtigt. Ja, og det bliver fra i dag. Nej, i går og i dag. Ja. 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 Og jeg går bare i gang. Okay, første, det er noget, jeg købte i går. Det er nylon strømpebukser. Nylon strømpebukser, og de er fra Rema. Og der står så Creep strømpebukser 20. Den med kilde 3 par. One size. Ja, sort. Lækre, bløde og elastiske Creep strømpebukser med kilde. Hvis I ved, hvad det der Creep og kilde noget betyder, så skriv ned i kommentarer. Ja, og der er 3 priser her, og de koster 20 kroner inde i Rema. Så har jeg fået nogle sko, som jeg er rigtig skal bare lige se, om man kan stå. Så flytter vi lige kameraet, vi gør. Så lige vi gør. Så gør vi sådan her. Ja, nu kan jeg så ikke vise mit hoved. Sådan der. Og det er Nike sko, og det er ikke New Balance ting. Det er det er hoved fra Nike. Det er ikke. Det er de her lyserøde Nike sko, og det er, skal vi se her, WMNS Oceania Textile. Og de er i hvert fald rigtig gode. De koster 550 kroner. Men så var det så halv pris, og det giver jo så et eller andet beløb. Giver det ikke så 225 eller sådan noget? Nej. 270, undskyld. Ja, det må det vel give, for det sagde hende i butikken. De er i hvert fald mega lækre. Ja, og dem er jeg rigtig glad for. Så nu til det største. Okay, det største, det allermindste. Vi var så i Bilka. Ja, nu så det så. Baby Lips er jo kommet til Danmark, og så havde Bilka fucking fået Baby Lips. Skal se her, jeg har åbnet en af dem. Det er så vildt, jeg har fået 2 Baby Lips, eller købt på min egen penge. Det har jeg med de her, og jeg har fået skoene af min mor. Men det jeg synes, der er lidt sjovt ved læbpomade. Altså det er det jo. Hvis I ser, så er den der sådan. Skal vi åbne her, ikke? Ups. Fejl. Eller fail. Det går ikke, det her. Sådan der. Undskyld. Det går da bare ikke godt, det her. Jeg lægger lige alt det her hernede i posen. Men de koster 30 kroner ude i Bilka, hvilket er enormt sygt billigt. Wow, det her hold er gået hurtigt. Og der er sådan godt med produkt i, synes jeg faktisk. Jeg synes bare, det ligner en kopi af Baby Lips, selvom det er det rigtige. Men det var vel Intense Care, eller hvad man nu siger. Og så har jeg også købt Peace Kiss, ikke Peace Kiss. Okay, nu gider jeg godt nok ikke det her mere. Og jeg sidder udenfor. Jeg håber ikke, der er sådan for mange fuglelyde. Det her, det går rigtig godt, de gør. Stop så. Ja. Den her video, den bliver måske lidt lang. Okay. Nå, nu snakker jeg bare lidt om Intense Care. Sådan her. Jeg har brugt den, og jeg synes faktisk, den er rigtig god. Rigtig god. Altså, den fugter faktisk mine læber rimelig godt. I starten tænkte jeg,
Ej, men jeg kan faktisk godt mærke, at den er rigtig god. Og jeg har virkelig meget overvejet at købe en Eos. Men nu var de her sådan lige... Og de koster sådan 80 kroner i Matas og sådan noget, så ikke så godt. Det er rimelig dyrt. Derfor var det meget billigere at købe. Altså, og så får man også sådan en lip. Sådan der. Nu kom den sgu. Og så har jeg købt Peach Kiss. Oh my god, den er så lækker. Jeg kan lige prøve at swatche den her. Den giver ingen farve, så det er sådan lidt dumt. Sådan der. Ja, rigtig klogt. Og det er bare sådan 2 baby lips. Jeg har 2. Det er mega sygt. Og Peach Kiss, den er bare sådan rigtig flot peachy farve. Det var det, jeg skulle sammenligne nu. Jeg synes lige, jeg skulle lade det. Prøv at se. De er sådan forskellige der. Jeg synes, det er rigtig sjovt, de her det. Jeg elsker lige at 2 baby lips. Og det her, det er så Intense Care, må det vel være. Okay, jeg kan lave en flåne, undskyld. Jeg skal lige sætte dem ordentligt på. Nej. Jeg må lige smutse det lidt ind. Okay, jeg har ikke brugt min baby lips. Overhovedet ikke. Kan jeg prøve at swatche den? For jeg... Okay, den giver nærmest ingen farve sådan på huden. Den er meget sådan peachy i det. Og ja, den er mega flot. Det er nok ikke lige, når man skal så lege med det her. Og jeg vil i hvert fald spare rigtig meget på dem. Ja, okay, man kan godt se det. Og de koster sådan 30 kroner, og det er bare mega sygt billigt. 60 kroner, og på Billigvox, der kan det jo sådan koste sådan, 50 kroner per styk, plus fragt. Så det bliver sådan 180 kroner eller sådan noget. Men jeg er i hvert fald mega glad for dem, og jeg synes, det er rigtig godt. Sådan, de koster sådan 30 kroner, og når det så tilbud 15 kroner eller sådan noget. Altså, det er med at få købt sådan nogle baby lips, og jeg er så glad for dem. Jeg er så ungefær som mine er gode. Jeg kan også lige vise nogle øreringe. Kom jeg så på. Jeg er så glad for de her baby lips. Dem på den måde. Ej, de må bare ikke knække. Oh my god, så dør jeg sgu. Jeg skulle passe på dem i går. Den er ikke knækket. Super duper godt. Den er heller ikke knækket. Yay! Så. Rigtig gode. Så skal vi lige have lagt dem ind igen. Sådan der. Og så ind med den også. Så. Ja. Fik jeg den taget ud? Det er fra Nygaard Smykker. Sådan rigtig. Det er sådan rigtig godt. Jeg har også et andet. Jeg har også en halskæde derfra, som er blevet væk desværre. Og et armbånd, som er rigtig flot. Og et par øreringe. Og så de her øreringe. Så det er sådan nogle skrigelige nogle. Sådan noget firkantet. Ja, underligt noget. You shark needs feeding, come back to... Ja, jeg læser bare lige noget rimelig dårligt. Ja. Og dem har jeg fået på Ausumgård, men det er ikke der, hun sådan fast er. Hun har sådan sin egen butik, men der var Ausumgård, det kender I nok, tror jeg. Men jeg er i hvert fald mega glad for det. Og de her sko, de er fabbe. Ja, jeg sætter lige min sko på plads. Lige kigge op i luften. Nu undskyld, jeg er rigtig dårlig filmer. Jeg filmer med min iPhone 4, som sådan er gået i stykker. Rimelig meget sådan med lyd og sådan noget. Altså, I kan godt høre det, men jeg kan godt filme med det. Men det var i hvert fald alt for denne video. Jeg håber, I kunne lide den. Og så ses vi i min næste video. Hi. But first, let me take a selfie. Okay, undskyld.
Hey, hvis I har sådan nogle mælkebøtter, ikke? Så prøv, der sidder sådan noget underligt noget på dem. Det er mega underligt. Så skal man sådan pille af. De er sådan nuller. Vi har hele vores trampolin fyldt med sådan noget her stegis. Fordi at... Ja, det er mega irriterende og sindssygt provokerende. Bum, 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 bum. Bum, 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 bum. Ja, undskyld. Det var alt for denne video. Så håber jeg ses i min næste video. Og... Eller ikke i min, men i vores næste video. Hej hej. But first,